Hej og velkommen til denne introduktionsvideo, der viser nyhedsbrevsystemet i FBM Core. Starter med at åbne nyhedsbrevsystemet, maksimere det, og her kan I se, at der ligger nyhedsbrevslister, der er oprettet med forskellige antal modtagere på. Det første jeg vil vise jer, det er, hvordan man opretter en ny liste, og da vi havde en B2C-liste liggende øverst til B2C-kunder, så vælger jeg at lave en B2B-liste. Jeg trykker opret liste. Det første jeg ønsker at gøre er at tilføje modtagere. Som I kan se, står der 0 modtagere lige nu. Og det gør jeg ved at klikke her. Og det er jo her det bliver rigtig spændende, fordi at nu har man mulighed for at importere modtagere fra sit konkurrencemodul. Det vil sige, at har man haft 100, 200, 500, 1000, 2000 konkurrencedeltagere, har man nu mulighed for at gå ind og lave 2 klik, vælge den seneste konkurrence og sige importer. Og bum, så kommer der alle de deltagere på, som der ellers er deltaget i den her konkurrence. Og det samme gælder for værdikupon-modulet. Hvis der er folk, der har krævet en værdikupon, så har de givet permission til, at man må sende nyhedsbrev, og så kan man importere dem. I det her tilfælde er det jo blot en test, så derfor ligger der kun 3 nyhedsbreve, eller 3 tilmeldinger. Jeg starter med at slette de 2 første her. Som I kan se, så er den her stadig forkert, og det her det er bare en test. Så dem kan man slette ved at markere dem med flueben og trykke slet. Så kan man altså også tilføje modtager manuelt, og det gør man ved at skrive navn, komma, e-mail, ny linje, navn, komma, e-mail, og så siger man tilføje modtager. Som I kan se, var der en af de her modtagere, der ikke blev tilføjet rigtigt, fordi der står stadigvæk test ud for jconlinebrand.dk. Og det er jo fordi, at den allerede lå herinde fra før. Så det vi gør, det er, at vi sletter den. Så går vi ind og tilføjer modtager igen, hvor det rigtige navn kommer med. Tilføj, og nu ligger den rigtigt. Og det her det er lavet sådan vi slipper for dubletter, så der ikke er 2 af den samme. Det var det. Så har vi tilføjet modtager til vores nyhedsbrevsliste. Der er 2 modtagere på B2B. Så det næste vi vil gøre, det er at oprette et nyhedsbrev. Og vi starter med at give nyhedsbrevet et navn. B2B. Nyhedsbrev. Vælger den liste, vi gerne vil afsende nyhedsbrevet til. Og siger næste. Så udfylder vi et emne. Vi udfylder navn på afsender. Vi udfylder e-mail for afsender. Og så trykker vi næste. Her har vi nu mulighed for at designe vores nyhedsbrev. Og her giver vi alle vores kunder mulighed for at få en gratis skabelon og en times undervisning i at benytte det her system. Og det bliver simpelthen sådan, at man trykker på skabeloner. Og her kommer din virksomheds skabelon til at ligge. Som I kan se, så kan den ikke lige finde ud af at vise det med de rigtige farver, men med det samme, man trykker indsæt, så kommer nyhedsbrevet frem. Og så har du altid en basisskabelon, du kan starte med at redigere. Og man markerer blot overskriften og skriver en ny overskrift ind. Man kan skrive ny tekst ind. Man kan sætte et nyt billede ind. Og så fremdeles. Når man er færdig med at designe sit nyhedsbrev, trykker man på næste. Og det sidste der er sådan set bare, at man skal trykke gem nyhedsbrev. Nu er nyhedsbrevet gemt og ligger under fanen nyhedsbrev. Og så er der kun én ting tilbage at gøre, og det er at sætte nyhedsbrev i kø. Og som minimum skal man vælge dato for afsendelse, jeg vælger i dag. Og jeg kan undlade at vælge tidspunkt, og på den måde bliver det afsendt inden for 5-10 minutter, afhængig af hvornår den sidste afsendelse var på serveren. Så jeg sætter det i kø. Og så kommer man automatisk over under afsendelser, hvor man kan se, at B2B-nyhedsbrevet den 14.1. er sat i kø, og den er afsendt til 0 ud af 2, og den afventer. Og inden for de næste 5-10 minutter vil det blive afsendt. Jeg har selvfølgelig snydt lidt i forvejen, og her kan I se nyhedsbrevet afsendt til min e-mail. Yes. Det var sådan hurtigt forklaret om vores nyhedsbrevssystem. Udover
Standard funktionalitet skal I lige se statistik, hvor I kan se her alle de nyhedsbreve, der er afsendt. Og ud for hver er der et lille ikon, der viser statistikken for det enkelte nyhedsbrev. Og som I kan se her, så er dette nyhedsbrev blevet sendt til 4 ud af 4 modtagere. 2 personer, altså 50%, har åbnet nyhedsbrevet. 1 person, altså 25%, har afmeldt sig dette nyhedsbrev. Og det blev sidst åbnet den 24.01.2014, altså i dag, af jconlinebrand.dk. Disse har åbnet nyhedsbrevet flest gange. Her kan I altså se, at JC Online Brand har åbnet nyhedsbrevet 5 gange, og sidst åbnede det den 14.01.2014, og DD Online Brand har åbnet det 1 gang. Og det er altså værdifuld information, hvor man kan lære lidt om, hvad for nogle emnefelter og den slags, der virker, og hvad for nogle, der ikke virker. En sidste ting, man måske lige skal vise jer, det er ude i listerne, har man mulighed for at hapse en HTML-tilmeldingsformular. Og det kræver sådan set bare, at man kopierer den her kode og indsætter den på sit websted, så får man mulighed for at samle nyhedsbrevstilmeldinger op igennem sin egen hjemmeside, eller på Facebook, eller hvor man gerne vil. Det var kort om nyhedsbrevet. Vi håber selvfølgelig, at vi tager godt imod det, og hvis I har spørgsmål til det, eller lignende, skal I blot ringe. Som sagt, så tilbyder vi alle vores kunder en times undervisning og opsætning af et basis nyhedsbrev med jeres design og layout, sådan I kan komme i gang med at sende nyhedsbreve til alle jeres konkurrencedeltagere. Tak for denne gang.